Mit navn er Rasmus. Jeg arbejder her hos Hansens Flødeis. Faktisk er jeg direktør. Her har mig og min familie lavet kvalitetsflødeis i over 4 generationer. Jeg er nu tager jeg med på en rejse. Her hos Hansens Flødeis går vi op i dyrevelfærd. Derfor kommer vores fløde udelukkende fra danske køer. Økologiske køer. Vi skal se videre på rejsen hele vejen til Afrika. Her er de bjergrige, østlige Kongo. Her høster vi de økologiske Fairtrade certificerede vaniljestænger. Det er faktisk vores oldefar, der opdagede kvalitetsvaniljen her. Hvis vi tager turen hjem til Danmark igen. Hjemme i Danmark igen. Her hos en helt almindelig dansk familie spiser de Hansens Flødeis. Alle sammen. Det kan du også. Fordi det er lige til at finde i den lokale køledisk. Det er dansk. Det er dejligt.